Hey alle sammen. Og jeg er i gang med at optage en ny video. Det kan man garanteret regne ud. Men ja, det er man kan godt sige, at det er midt om morgenen, fordi lige om lidt er den 1 om morgenen. Det er den lige om lidt er den 1 om morgenen. Kom nu, skift. Next. Skifter lige. Ja, den er 1 nu. Den er 1. Altså 0, 1, 0. Så ved I det. Det er 1 om morgenen. Nå, men vi kan ses alle sammen. Ha' en god dag. Eller god morgen. Jeg venter lige til, når den var 2 minutter. Og så smutter jeg. Jeg skal også lige ned og have mine briller. Så vi ses alle sammen.